Hej alle sammen, her er Taiwan Taipei-afdelingen, og jernkontrol offrer modstandsorganisationen Taiwan Taipei-afdelingen. Godt, okay, hej alle sammen. Lad os se på denne her. Vi ser på denne her. Denne maskine kan måle en simpel version til at måle, hvor stærk elektromagnetisk stråling er. Fordi den Wi-Fi-maskine, vi ser på nu, så kalder vi Wi-Fi-maskine. Den har både Wi-Fi og GPS-funktioner. Den har både Wi-Fi og GPS-forstærkning. Når vi nu ser tæt på den, er den helt klart i en tilstand, der overskrider grænseværdierne. Ja, du ser, når vi kommer tæt på den, og så er vi altså til en tilstand over grænseværdien her. Så nu går vi hele vejen ind i vores elektromagnetiske isoleringsrum, og vi modtager stadig den signal, og du ser, den signal er ret stærkt. Den signal er ret stærkt. Du kan se, at vi stadig kan modtage signalet indeni omkring 3-5 watt. Lad mig se, om jeg kan ændre det til dB. Fik det minus 18,9 minus 20,5 18,9 dBm. Så nu lukker vi denne her dør. Se, når vi lukker denne her dør. Døren lukker. Ikke helt lukket. Når vi lukker døren, lad os se, hvor meget vi har tilbage nu. Vi er nu i sin helt grøn tilstand. Se, minus 54, noget. Ikke? Vi husker, vi var på minus 20, noget før. Nu er vi her på minus 54, noget. Og før var det gult, nu er det helt grønt. Det er helt en baggrundsværdi. Hvad betyder baggrundsværdi? Det betyder en tilstand uden elektromagnetiske bølger. Ingen elektromagnetiske bølger kaldes baggrundsværdi. Se, vi er her i en... du siger, vil ventilationsåbningen lægge elektromagnetiske bølger? Lad os prøve. Du ser ingen reaktion. Stadig 54, minus 54, 53. Fordi denne ventilationsåbning er specielt designet. Den lægger ikke elektromagnetiske bølger. Lad os se. Denne ting er det er en stikprop. Vil stikproppen lægge elektromagnetiske bølger? Det er tydeligt. 3 huller. Vil de 3 huller lægge elektromagnetiske bølger? Ingen. Det er stadig minus 54, minus 54, 53, 52, 53. Så det er stadig ingen elektromagnetiske bølger. Godt, så alle kan se, at dette rum slet ikke lægger elektromagnetiske bølger. Når vores maskine udenfor har ca. 50 dBm, så stærk en maskine. Vi tester det igen, når vi går ud. Så dette rum kan ses som fuldstændig uden lækage af elektromagnetiske bølger. Lad mig vise jer igen. Denne dør kaldes en dobbeltbladet dør. Den dobbeltbladede dør klemmer kopperpladen fast, klemmer den, se hele vejen igennem. Og dette kaldes en sekskantet bikubeformet ventilation. Ventilationsåbning. Den er sekskantet bikubeformet. Elektromagnetiske bølger kan hverken komme ind eller ud. Godt, lad os introducere det udenfor igen.